Smerter i led er desværre et udbredt problem hos hunde og nogle katte. Cirka 20% af alle hunde over 1 år og 50% af alle hunde over 6 år har en eller anden grad af gigt i et eller flere led. Efterhånden som dit kæledyr bliver ældre, eller hvis dit kæledyr er meget aktivt, kan der opstå behov for tilskud af de næringsstoffer, som hjælper kroppen med at vedligeholde led og bindevæv. ChemVet har udviklet et produkt, som hedder CombiCare. CombiCare består af de naturlige næringsstoffer, som hjælper med at vedligeholde led og bindevæv. De symptomer, du skal være opmærksom på ved mistanke om ledproblemer, er for eksempel, hvis dyret ikke vil hoppe op i bilen, som den plejer, gå på trapper, får stivhed, halter, rejser sig dårligt, sover eller hviler meget, ikke leger som den plejer. Unge hunde i voksealderen kan også have stor glæde af tilskud af CombiCare, som hjælper med at støtte udviklingen af sunde og stærke led. Kontakt altid din dyrlæge, hvis dit kæledyr har nogle af disse symptomer, for at få korrekt rådgivning. De fleste hunde er glade for at spise CombiCare. Hunden opfatter det som godbidder. Det kan også gives som pulver oven på fodret. CombiCare forhandles kun hos din dyrlæge.